Sådan noget for fanden. Hvad fanden har du lavet? Den der. Kan du heller ikke finde ud af at køre bil? 4 år gammel bil. Kørt ud til Nordpenge. Ej, hvor øv. Talskade. Stor røv. Ja, kom nu, Muggi. Altså, nu er I været et halvt minut om at bare tage jer sammen, ikke også? Sker der noget i dag, eller hvad? En, to, tre, løft. Kom nu. Der var ikke engang løftet hjul fra asfalt, jo. Problemet er, at man fandt på min videre opdag. Yes. Nå, men jeg vidste det. Nej, men det er helt vildt. Kom nu for helvede! Okay, der røg en rod, jeg tror. Sorry. Prøv det. Nå, så kan vi lige tjekke den på rød først. Det er faktisk meget nemmere, så. Skal vi, så der var noget. Sådan skulle man altid lave bil. Men den skulle da meget pæn i. Så er det jo bare at bo i et hul, og så være hurtig med lige at flytte spansen. Det er sgu da ikke noget problem. Så er det bare lidt pup. Men det skal ikke gå så stærkt med at bore. Nå, men skal vi lige skubbe den tilbage igen, så? Det er bundt, og så er den noget pisse. Jeg tror, jeg kun 1,5 liter eller sådan noget. Der kommer til at ligge noget udgivet af, hvis jeg kan tage noget. Altså. Vi skubber den da lige tilbage igen. Skal jeg ikke tage tanken først? Så tror du, vi får en vind. Det er sgu da ikke bare for ødelægge. Tøm tanken. Ja, jeg er lige fyldt 500 kroner benzin i. Det er synd eller lige. Nej, det er fordi det